En regnskabsanalyse er delt i både en kvantitativ, altså en talmæssig, og en kvalitativ, altså en informationsmæssig del. Den kvalitative regnskabsanalyse forsøger at forklare udviklingen i nøgletallene. Informationerne til en kvalitativ regnskabsanalyse findes i årsrapporten og diverse artikler, hjemmesider, brancheorganisationers hjemmesider, hvor man kan finde informationer omkring branchen og omkring virksomheden. Hvis vi lige husker på OG, den havde et år perioden et ret kraftigt fald. Ja, så er der nogle informationer, vi kan finde, som forklarer det her fald. I årsrapporten fra 2012 står der udfordrende markedsforhold og dramatisk faldende verdensmarkedspriser, som betyder, at Thises indtjening bliver forværret ret kraftigt. Det vil sige, at OG falder. Og når OG falder, så forværres AG også. I årsrapporten fra 2013 står der højere indtjening på grund af øget forædling og forbedret markedsforhold. Det vil sige, at deres indtjening vil stige. OG får altså et højere niveau. Og årsrapporten fra 2014, der står forbedret indtjening per kilo standardmælk. Det vil sige også en udtryk for en forbedring af indtjeningen. I 2015, årsrapporten står der, at de får 1 kilo mere per kilo mælk. Indtjeningen stiger. Men der står også, at året var et for mejeriindustrien generelt svært år. Og dermed indikeres der, at der indtjeningsmæssigt har været vanskeligheder. Men der er noget, der får både indtjeningen til at falde og stige over perioden her. Og når OG har udvist et voldsomt fald over perioden, 29%, jamen så er det fordi, at de her informationer, vi får omkring faldende verdensmarkedspriser og svært år, de er kraftigere, virkningen er kraftigere her, end det er på de informationer, hvor den stiger. Vi kan se, at I har nogle informationer fra diverse artikler hernede af, og det gør os i stand til, når vi laver den kvalitative, at lave en samlet konklusion på rentabilitetsanalysen, som indeholder både kvalitative og kvantitative informationer hernede. Så det er meget vigtigt, når du laver en regnskabsanalyse ud over nøgletallene og deres udvikling og niveau osv., så skal der også være en kvalitativ undersøgelse af, hvorfor de nøgletal nu engang udvikler sig, som de gør. Det er specielt OG og AUH, som er væsentlige at få styr på. Der står ikke så meget om AUH her. Der står lidt. Men AUH kan vi læse ud af nøgletal her. Den stiger med 55%, som opvejer det fald, der er i OG. Så grunden til, at der er den stigning, det er, at der er et minimal stigning i aktivsummen, mens at omsætningen stiger med over 50%. Så det er specielt de her tre nøgletal, som er væsentlige at få en god begrundelse på, både kvantitative og kvalitative, for de er væsentlige for virksomhedens indtjening og den evne, virksomheden har til at indtjene et overskud. De øvrige nøgletal hernede af, kan vi godt nøjes med en kvantitativ analyse af, hvis nogen af dem udvikler sig meget negativt, og man kan finde nogle informationer om det, så er det okay at benytte det. Det gør kun analysen bedre, men man skal koncentrere sig om rentabilitetsanalysen.